Jeg skal have værelse for en nat. Ja. Lad mig se. Er du alene? Ja. 9. Yes, hvor meget vil det? Det bliver 1000. Yes, her. Tak. Bare beholde også. Det var så. Jeg har ikke brug for. Hej. God Tak for det. Ja, goddag, hr. Jensen. Hvordan har de det? Jeg har det ikke så godt. Nej. Har de fået nogle men siden hændelsen i oktober? Ja, jeg sover ikke så godt. De sover ikke så godt om natten, nej. Føler du kunne have gjort noget anderledes? Altså, at du kunne have hjulpet ham? Ja, jeg skulle nok have opdaget det noget før. Du skulle nok opdage noget før, ja. Jamen, har de ligefrem skyldfølelse? Ja, det har jeg. Det har du. Jamen, ved du hvad, hr. Jensen? Det er faktisk slet ikke deres skyld. Jeg ved I hvad, hr. Jensen? Jeg tror, det er nok for den her gang. Så ses vi næste uge, ikke også? Jo. Ja, det var godt. Farvel. Farvel.